Det har jo været den mest vanskelige proces. Nu har jeg arbejdet med teater i 25 år, ikke? Ja. Det her har absolut været den mest vanskelige proces, jeg har været igennem. Det er ikke mig, der har bedt om det. Nej, det ved jeg godt. Hvis du sidder der, så sidder jeg ved siden af dig. Så er du ved siden af mig? Ja. Det kan jo ikke more nogen, for fanden, hvad jeg går og foretager mig, og hvordan jeg er, og hvad jeg gør. Altså, det morer jo nogen, hvis man laver et eller andet, der har interesse, eller store forretninger, eller hvad pokker det kan være, men altså, der er ikke noget særligt interessant ved en pensionist, der har købt en bondegård, han sidder på. Det, som jeg hører dig sige, det er, at du synes... Man skal være en egocentreret flipper, ligesom du er, ved at tro, det er interessant, hvad der foregår med et enkelt individ. Det kan ikke more nogen. Jeg laver jo det her ene og alene af den grund, at jeg er nysgerrig på dig, ikke? Det vil sige, du tjener ikke engang penge på det. Nej, det gør jeg ikke. Bare for noget. Få Lisa, få dem alle sammen. Kæft, nå, det er i orden på min skyld, men jeg siger bare... Nej, det gør jeg sgu ikke. Det er altså ikke noget, man skal være med på party i. Nej, det skal du ikke. Men er du tryg ved det? Ja, bare du har Lisa med, så er det i orden. Nej, det er sgu dygtigt lavet. Ja. Codan købte i dag den skrantende Hafnia-koncern for 1.275 millioner. Men jeg kunne godt komme med en eller anden forblommet udtalelse om, at der ikke bliver fyret nogen. Det vil jeg ikke gøre. Her med Sandy Dus, det er vi alle sammen her på kontoret. Vil du selv være forsikringsmand? Altså? Nej, jeg kunne nok have fundet på noget andet, hvis det havde været. Kunne jeg godt. Jeg ville nok hellere være skovet eller sådan noget. Is this for dinner or just for eat now? You can have now. Would you like some cream with it? No, I just take a piece. No. It's almonds. Very good. A lot of calcium, good for you. What is it? Calcium? Almonds have a lot of calcium. Kalk. Almond, that's mandler. Mandler, Ja. so they're good for you. Ja. Ja, og så skal jeg op og have benzin på. Hvem er med? Skal du med morfar op og hente benzin? Og købe lidt snold måske? Eller noget andet lækkert? Så skal far med. Nej, vi gider ikke have far med. Roberta, skal vi tage far med? Og hunden? Er du bange for morfar? Det vil jeg også være. Ja, jeg kan også godt forstå, hun er lidt dyr. Du bliver der hos mor? Det er mor Silje. Ja. Okay, det er godt, du har din egen mening. Er du klar over, hvor mange fantastiske albums der er her? Hvad er det for? Der er der bare mor og Annika og alt muligt sjovt. Nej, se hvor fint. Og så står jeg med en sindssygt cigaret i munden, ikke? Typisk. Der er Besseren og din mor. Se Besseren, hun ligner altså... Hvordan var deres forhold? Fint. Min mor har altid haft bedste forhold til dine koner? Mine koner. Fordi det kan hun ikke have andet, så det sørger hun for. Må hun skrabe derhjemme? Nej, overhovedet ikke. Det må jeg også spørge. Hun kunne bedst lide mig og sine børn, vil jeg sige. Det var jo en behagelighed. Kunne du mærke det, eller er det bare noget, du hører, de siger? Nej, der jeg aldrig kunne mærke noget til specielt, altså, men det siger de. Det kan også være det rigtige. Men det er alle sammen billeder af Annika, da hun var lille. Nå, det er da hun er lille. Ja. Og så? Der er hun stor, der har hun fået børn. Annika. Det har du din mor. Kan jeg se bagfra? Ja. Se bagfra, der kommer en stor røv. Så stor var den ikke dengang. Der er juleaften med hele din familie. Hvad hedder det? Mostrene der Ja. og det, hvad bliver sådan noget? Din far? Nej, hvad bliver det? Nej, hvad er det jo ikke din far? Det er mig. Det er din bedste far. Ja, en bedste. Ja. Der er din mor uden tøj på. Nå, lad os se det. Det er hun jo vant til. Ja, fuldstændig uden tøj på. Ja. Man kan godt se, det var 70'erne, hva'? Nå. Ja, det er på år siden, kan man roligt sige. Nå, ingen nævnt, ingen glemt.
Ja. Er det det, jeg har lavet forløbig? Det er noget af det, ikke? Nå. Jeg vil gerne se, hvad I får ud af det der barberingsscene. Den er jeg meget, meget spændt på. For der tror jeg nedlægger veto. Det er imod alle regler, at jeg viser dig det her halvvejs igennem. Nå, halvvejs, ja. Men jeg går ud fra, at jeg får den endelige. Jo, men altså... Jamen, du har lovet mig det. Jeg har det på skrift. Ja, nej, det har du ikke. Jo. Du har det ikke på skrift. Jo, det har du sgu desværre. Åh, det har jeg fandme. Du har det på en mail. Ja, på mange steder har jeg det. Det er jo klart, det er Nej, klart, det kan du også. Det får du også. Klar over. For noget. Nu kommer det der badeværelse sjovt. Det der med, at jeg skal fotograferes, hvis jeg barberer mig, Ja. er det noget, du synes er... Ja, det er meget vigtigt. Det var dog forfærdeligt at tænke på. Det skal jeg sidde kraften som påklaget står nu, sidder jeg kraften og tager strømper på. Så kommer den sædvanlige skjort på. Det er som om, der kun har en skjort, du. Jeg kan godt lide, at du åbner et skab med 250 skjorter. Sådan arbejder de sammen hver gang. Det er det, du tager på. Har du en eller flere af dem? Jeg har kun én. Vi skal have vedmål. Om hvad? Hvis du tror, det kommer til at morne noget menneske i Det vil jeg gerne vide på. Bare stå stille, mens den kigger på jer. Den har set ingen bevægelser. Bare stå helt stille. Vi skal bare have den til at forsvinde, så den ikke jager de andre væk. Siger den så? Ikke sige noget. Du må da gå om bag ved mig. Nej. Vi skal jo have den her specielle bog. Det er lidt mere vigtigt end det filmshistorie om bag ved mig. Der er jo ikke mange, der fatter, man gider se en opsættelse.